Velkommen til Dimensionen 2020 for kiropraktorstuderende ved Syddansk Universitet. Det er ikke et helt almindeligt forår 2020. Der skete noget. Det var ligesom om, at hele kiropraktorpraksis lukkede faktisk ned. Kiropraktorerne blev sendt hjem, og der blev indført et akut beredskab. Ja, faktisk lukkede hele samfundet ned. Og det var fordi, at coronavirus var flyttet ind. Og det skabte en forandring ude i klinikkerne, som vi aldrig tidligere havde oplevet. Således blev den kliniske hverdag forandret fra den ene dag til den anden. Og nogle af vores rutiner blev ændret. Det der med at give hånd til vores patienter, det stoppede ret. Og således blev der indført nye rutiner, hvor det handlede om at passe på sig selv og hinanden, og derved sikre, at hygiejnen var i top. I er nu på vej ind i klinikken, og det at være i klinik, det kommer af det latinske ord clinicus. I skal til at rådgive, I skal til at vejlede, I skal også til at behandle, og I skal også til at undersøge. Den erfaring, den mangler I, og det er der, I skal omsætte jeres viden, som I har fået på universitetet igennem de sidste 5-6 år. Nu synes jeg, at vi prøver at bruge noget tid på at reflektere lidt over den tid, der kommer, og den oplevelse, I har været igennem det sidste halve år. Så vi gør det nu, at vi kører ind på Syddansk Universitet, og så tager vi en snak og nogle overvejelser omkring, hvad det er, I kommer til at opleve i den kommende tid. Kom med. Så er vi på vej til Odense og fortsætte den digitale kandidatafslutning. Det var lidt af en overvejelse, der skulle til, men samtidig så må jeg også sige, at det her det er en enestående mulighed for at skrive historie på SDU. Det at afvikle en digital ceremoni, det er ganske enkelt en verdensbegivenhed inden for kiropraktik. Og jeg må sige, den digitalisering, den havde jeg faktisk ikke lige set komme. Jeg prøver ellers at være opmærksom på digitaliseringen, og hvad den potentielt gør ved et fag som kiropraktikken, eller ved naturvidenskaben, eller sundhedsvæsenet i det hele taget. Og som I ved, så er forandring typisk drevet af innovation, forretningsidéer, menneskets søgen efter evig sundhed, fleksibilitet, demokratisering af viden osv. Men denne gang, så var det faktisk en virus. Corona skabte forandring og skubbede på den digitale forandring. Og I vil, på trods af corona, kunne sige, at vi har klaret og erhvervet en kandidatgrad. Og det bør I være stolte af. Det er så stort. Så kandidater i årgang 2020, I er aldeles unikke. I står midt i en global forandring. Vi står som menneskehed i en situation, som de fleste af os ganske enkelt ikke tidligere har oplevet. Og vi skal tilbage til starten af det 19. århundrede, hvor verden oplevede lignende. Hvad kommer det her til at gøre ved os? Hvad kommer det til at gøre ved jer? Ja, på den korte bane har det sikkert skabt lidt usikkerhed og utryghed. Tvivl om, hvorvidt der var job. Kiropraktorbranchen gik fra indeks 100 til 5 i løbet af en uge. Vil det påvirke mulighederne fremadrettet for jer? Muligvis. Om ikke andet, så vil I måske begynde at tænke lidt over, hvilken forandring I vil bringe med jer ind i det kliniske arbejde. Således kan det jo godt være, at klinikken er ændret for evigt. Det kan også godt være, at patienterne er ændret for evigt. Har de i den her tid, hvor de ikke kunne komme til behandling, måtte opsøge alternativer? Og er det også således sådan, at egenomsorg, som jo gradvist finder mere og mere indpas, får en større plads og kommer det til at påvirke den kliniske hverdag? Vi ved det ikke, men grib chancen, tag chancen. Denne forandring vil skabe en ny hverdag, og forhåbentlig kan I tage det bedste og bringe det med ind i jeres arbejde som kiropraktorer. Manu grati. Akademiker med evnen til at bruge hånden. Corona, hjemsendt,
modsvaret, vores selvforståelse, en del af vores identitet. Forandringen kommer over natten. Kan I, kære kandidater, få vendt situationen til noget godt, konstruktivt og meningsfyldt? Vi formåede under coronatiden at introducere videokonsultationen på rekordtid i kiropraktorpraksis. Men er det kiropraktik? Er vi i virkeligheden ved at redefinere vores fag? Og er I klar til at etablere den første online kiropraktor? I er akademikere og uddannet til at bruge både hænder og hoved. I er akademiske håndværkere. Hvor kan I byde ind, og hvordan kan I modernisere og udvikle vores sundhedsvæsen og vores fag? Hvad kan I bidrage med? Nye roller, nye funktioner. Vi er blevet disrupted. Kan vi bevise det? Og hvorledes skal vi dokumentere det? Og her kommer I ind i billedet. Data skal anvendes smart. I skal gøre jeres viden til gavn for patienter og samfund. Men det skal dokumenteres, og der vil blive stillet større og flere krav til, at det autoriserede sundhedsvæsen, som finansieres delvis fra fælleskassen, bør kunne dokumentere effekt og nytteværdi af ydelsen, som leveres i kiropraktorpraksis. Data skal indsamles smart og anvendes. I skal være med til det. Vi digitaliserer i et aldeles voldsomt tempo i disse år. Er det mere af nød end af lyst? Eller er det i virkeligheden ved at være den nye ceremoni, når man skal have en kandidatgrad? Er mennesker på vej væk fra hinanden? Bliver berøring og nærvær en sjælden hændelse? Hvornår bliver det normalt at kramme igen? Eller bliver det måske en virtual reality krammer, at vi skal til at vende os til? Så et eller andet er forandret ved denne her dimension. Vi kan ikke se hinanden i øjnene. Jeg kan ikke se, om I har fået sat jeres hår så fint. Jeg kan ikke se, om I har fået nyt tøj. Jeg kan ikke se jeres familie. Jeg kan ikke se jeres venner. I kan ikke hilse på hinanden, og I kan ikke se hinanden. I er faktisk blevet en rulletekst på en PowerPoint eller i en video. Meget lidt festligt, hvis I spørger mig. Når jeg tænker tilbage til 1980, tilbage til Bournemouth, min egen dimension på Anglo-European College of Chiropractic, så var det en festdag. Vennerne, familien var samlet. Der var procession. Der var ceremoni. Der var kapper. Rektor talte. Borgmesteren talte. Drengene var glade. Og så blev der frem for alt festet. SDU giver en kandidatgrad. Ja, faktisk sender de den i dag på mail. Uddannelsen kan jo også tages digitalt. Og faktisk er der eksempler på hele digitale universiteter. Så kan man spørge sig selv, skal ceremonien gentænkes? Skal hele ceremoniens opbygning gentænkes? Er det blevet for lidt en festdag? Og er det i virkeligheden for praktisk? Er det således, at ceremonien i virkeligheden er fra en svunden tid? Fra en kiropraktor fra 1988, der bare er blevet en lille smule sentimental. Corona skabte forandring. Hvad bliver den næste store forandring? Præcise diagnoser, artificial intelligence, mønstergenkendelse, radiologien og hudlægen har allerede udviklet applikationer, der kan stille diagnosen. Sygdomstjekkere som Spørg Oda, algoritmer som bygger på data. Vi skal bruge data, masser af data. Således er denne hverdag allerede på vej. Det er en del af vores kliniske hverdag. Cyberdiagnostisering, Google-demokratisering. Vidensmonopoler og status har det svært. Mærker den praktiserende kiropraktor det? Den praktiserende læge? Ja, det gør vi. Der findes 10.000 sygdomme. Hvilke menneske kan dem? Det er der ingen, der kan. Kan digitale søgetjenester? Ja, det kan de godt. Skal vi ikke kombinere erfaring og tradition?
med viden, som er i praksis. Indgå en eller anden form for ny alliance med vores nysgerrige patienter og videnshungrende patienter. Men, tro mig, autoriteten er udfordret. Monopolet på viden og akademiet er udfordret. Viden er tilgængelig for alle, og det bliver kun endnu mere udtalt. I skal arbejde med andre tilgange til at være sundhedsvidenskabelige autoriteter. I skal tilegne jer tilliden, og I skal tilegne jer empatien i forholdet til jeres patienter. Og I har en enorm stor akademisk færdighed. Brug den fornuftigt og i samhørighed med jeres patienter. Så skal I nok blive fantastiske akademiske håndværkere. Dette her, det er en stor dag i jeres liv. I skal huske at nyde det. Det er en dejlig dag. Det er en dag, som I vil huske resten af jeres liv. Årgang 2020 vil gå over i historien. Så I er ved at lukke kapitlet som studerende, og I er ved at åbne det nye kapitel som klinikere. Nogle vil måske genoptage eller fortsætte studiet, men langt de fleste de vil stoppe med studielivet nu. Min dør står altid åben, hvis nogen af jer ønsker at diskutere eller drøfte det videre liv som kiropraktor. Men herfra der skal i hvert fald lyde et rigtig stort tillykke med dagen. Nyd det, nyd hinanden, og så håber jeg, at vi kan få lov til at fejre det her sammen til Faglig Kongres 2020 i Odense.